Vi vil i videoen forsøge at redegøre for, hvorfor det er en god idé at bruge højspænding, når man skal transportere elektrisk energi over større afstande. Og samtidig så vil vi bestemme den spænding, som er nødvendig, hvis man skal kunne begrænse tabet til at være omkring maks 5% ved levering af en gadeeffekt. Ja, og her vil vi så kigge på, at vi har kraftværket her, som leverer strømmen igennem ledningen ud til forbrugeren. Og der er så P-tabet, som er den modstand, der er i ledningerne. Der har vi så fundet denne model over det, hvor at vi har den effekt, ja. Hvor vi har strømmen, som kører igennem fra plus til minus, men elektronerne, der kører fra minus til plus, som så kører igennem amperemeteret, som måler, hvor mange ampere der bliver målt. Og så har vi så pæren som forbruger, fordi det er den, der bruger al strømmen. Og så har vi så voltmeter, der igen måler, hvor meget volt der bliver brugt osv. Ja, så der er altså en form for undervejs til forbrugeren og tilbage til kraftværket igen, så vil der være en eller anden form for tab i effekten, kan man sige. Ja. Ja, og man kan sige, at årsagen, når man lige hurtigt skal opsummere til at bruge højspænding, det er, at man mindsker energitabet. Det er en energitab, der kan forekomme, fordi der afsættes noget energi i ledningerne, og det vil vi vise med et eksempel om lidt. Og i de to eksempler, der har vi to forskellige spændingsfald. Og man kan sige, at spændingsfaldet det gælder for hele kredsløbet, altså fra kraftværket og til forbrugeren, og så tilbage til kraftværket igen. Så sådan det hele det kredsløb. Og på den måde så kan man se, ja, hvilken betydning højspænding har. Ja, og hvis man starter med at kigge på en forbruger, som har effekten 3 kW, og et sådan mindre spændingsvalg på 230 volt, så vil det, hvis man laver en udregninger, kræve strømstyrken 13 ampere. Ja. Og strømmen den afsætter så noget energi i ledningerne mellem elværket og forbrugeren, og hvis afstanden er omkring 10 km, så vil de to ledninger frem og tilbage have en samlet modstand på omkring 5,4 ohm her. Og det er så altså de der 2,7 ohm, det er en modstand for en bestemt ledning. Ja. Og på den måde så bliver effekten, der bliver afsat i ledningerne, det vil være 0,92 kW. Og når man så skal elværket så skal levere den her effekt, så vil den effekt, der bliver leveret fra værket, det vil være effekten plus effekten for hvad? Ja, når elværket så skal levere den her effekt, så skal man kigge på det, som værket afleverer, det er effekten plus den effekt, som forbrugeren bruger. Og det bliver så 3,92 kW. Og på den måde så får vi et energitab på 23%, hvilket er et meget højt energitab. Og hvis man så kigger på, hvis man havde brugt højspænding med et spændingsfald på 10 kV, så hvis man laver en masse udregninger, så vil tabet blive reduceret helt ned til 0,02%. Ja. Ja, og vi har så lavet nogle udregninger. Dem har vi ikke lige med, men hvis man skal have et tab på maks 5%, så skal spændingen, når man regner det ud, være 17,54 volt. Ja. Så på den måde kan man sige, at det virkelig kan betale sig at bruge højspænding.